Og Cecilie, du er klar til at synge? Ja, det er jeg. Det er sørme godt. Jeg skal lige høre, oprindeligt er du fra Herning, ikke? Jo. Hvad bringer dig til Silkeborg? Jeg er ung i huset hos en familie her i Gjern. Jeg kan godt forstå, at du har valgt Silkeborg. Nu må du bare svare helt ærligt. Skønhedsfaktoren over Silkeborg og Herning. Hvem vinder der? Ja, det gør Silkeborg. Det er rigtigt svaret. Tillykke, du har vundet et landet. Jeg skal nok lige finde et landet frem til dig. Cecilie, nu skal du høre. Jeg sætter musikken i gang, og så springer du bare på. Ja. Og det her, det bliver videofilmet, som vi plejer, fordi det, der sker, det er, at vi altså sender videoen også til Christoffer, hvis du bliver blandt de udvalgte, som nyhedsønder er på et eller andet tidspunkt vælger ud. Så kan det være, at Christoffer siger, at det er hende der, hende skal jeg synge duet med. Ja. Du synger, var det noget med, at du har sunget i band? Jeg har sunget i kor, og så noget, der hedder et lovsangsband. Okay. Så du er rimelig øvet? Ja, sådan en lille smule. Ja. Lad os prøve at høre en gang. Det her, det er Cecilie med første vers og første omkvæd af Christoffer Singlen, der hedder Colors. Værsgo. I remember looking out of my window. I kept staring at a thousand shades of gray. I remember back when I was flying solo. There was a black cloud I just couldn't blow away. It was a black and white movie where I played the part of a broken guy hopelessly left in the dark. I thought I was broken till you came to me. You opened my eyes, now I see all the colors when you're around. Oh, oh, the colors when I see you smile. It's like